Okay, shit, okay, jeg kan se et name tag, jeg kan se et name tag, jeg kan se et name tag. Jeg tror, han har set mig. Ja, men så kan du lige have kommet hen til mig, så jeg kan skyde. Jeg er lige bagved dig. Jeg tror, jeg dør måske. Ja. Hvor var det noget? Jeg ved ikke, hvorfor. Jeg har 32 guld. Okay, det gør det. Så laver vi... Kan man lave et iron sword så? Jeg tager bare kun, vi sætter på ham, så slipper den her vej. Okay, kom. Vi skal tage dig på team. Jeg kan se to names, jeg kan se to names. Vi går hen med dig, team. Vi går hen med dig. Crazy dog et eller andet. Okay, han er på vej mod mig. Nej, ikke så langt. Åh, det skal jeg kan se deres hoved igennem væggen. Jeg tror, jeg har en sten for det. Fuck, okay, jeg blev case bare, og de rammer mig. 3,5 liv. Okay, jeg kan se et M. Jeg kunne lige se et M. Okay, jeg kan se C-fil. Jeg kan se C-fil. Okay, han er meget tæt. Han er tæt på mig. I skal... Jeg ved, hvor han er. Jeg ved, hvor han er. Hey, jeg kan se et name tag. Hvad er det dit? Nej, det er C-fil. Det er C-fil. Det er ham der. Ham skal du passe på. Han er enemy. Jeg kan se hans name tag. Jeg kan se hans name tag. Vi er okay, spejder sådan. Ja. Oh shit, de... Oh shit, de andre, de til os. Der er en lige ved siden af os. Hvad hedder han? Abusse. Abusse? Han er ja, og der er også crazy dude. Han er lige her. Jeg rammer ind i ham nu. Er du klar? Okay, det kan jeg godt. Jeg rammer dem. Jeg er lige bagved dem. Læk ham. Der er to. Sådan. Vi fik dem. Hold os Okay. Det er team også for liv. Regen. Gullig også. Oh shit, ham der, han er nede under. Jeg ved ikke, skal jeg backstab ham der? Nej, vent. Okay, I kan godt se ham, ikke? Og I kan godt se ham. Hans name. Han er i min retning, okay? Vi kan godt få ham, tror jeg endda. Malju har han. Hvad hedder han nu? C-E-P. Hey, han kommer bagved os. Ja, han. Ja, prøv at se. Han er herovre. Okay, jeg kommer hen til. Han er heroppe. Du kan høre dig mine. Ja, det er mig. Han er bag dig. Han er derovre. Du er på Ja, klar. Hvis han ligner der, så... Han er lige der bag dig med Cobblestone. Der. Han så mig. Okay, fuck. Kom. Kan I tilbage? Væk. Storm. Jeg fik ham. Okay, jeg fik ham low. Godt. Okay. Hjælp dig. Der er 11 diamanter. Jeg har en på mig også. Jeg har også en. Protection, nice. Jeg har præcis Protection. Jeg fik næsten protection på alting. Undtagen til der protection. Jeg kan combine dem til jer. Jeg kan combine dem. Vi kan lave et super... Nej, godt op til frem. Man kan lave... Vi er pretty good med det der. I ved godt, vi kan lave sådan godt apple der, ikke også? Så stadig lave 2 almindelige golden apples. Ordentlig rig. Money. Der er lige alle gold blocks. Ja. Jeg har 2 levels over. Det er mig. Jeg kan godt give det. Ja. Ja, det er lige der. Det er ikke lige kassen. Right. Hvor meget får det til på? Ja. Hvad er du så? Prøv at se ham der. Skal vi gå op, eller hvad? Wakataki. Holy shit, man hacker skal der have ham. Det mangler virkelig lidt. Der er nogen der herovre, Der spiller jeg. Jeg kan se en af dem over work over det derovre. Ja, jeg kan se. Kom, Falke, den her vej.
Ja, jeg har bare lige lavet lægspikes i Riksen. Hvor hele Minecraft bare frys, så kommer man tilbage igen. Stop. Vi er i dag gummelappen. Det tror jeg, det kommer ikke. Så er det gummelappen. Ja, nej. Nej, vi havde ikke gået der, tror jeg ikke. Ja, okay, vi er færdige med. Shit, så på det der, tror jeg. Det er cirka deres focus, hvad de har. Okay. Hvad gik du efter mig? Ja, skal vi to ved Det er guld, det er Øj, guld. jeg blev ramt af det. Jeg mistede en halv hjert. Jeg så der skulle. Shit. Mister du mig nu? Åh, fuck, jeg har ikke spikes, mand. Jeg har slet ikke PP. Okay, jeg kommer nu. Jeg så der skulle. Power turbo. Kom nu, mand. Nej, det er ikke mand. Jeg kommer nu. Han hedder Batter. Jeg kan se. Jeg kommer nu. Hvor meget du har? Der er Batter. 1 HP. Det er one shot, uanset hvad. Bare skyd ham. Ja. GG. Vi har 2 golden apples mere. Ja, du skynder her, tag den. Okay, der var det. Please. Jeg fik projectile protection. Hvad er bedst? Det er Jern fint, det er eller? fint. Det er fint. Det er fint. Er det 3? Jo, jeg synes bare, du skal spise det nu. Vi kan lave 2 golden apples mere. Skal jeg bare bruge flere apples, eller hvad? Der er nogen herovre, der er en herovre. Vi kan måske lige nå for dem. Ja, kom. Nej, Nej, vi står hernede. Nej, jeg har vand, bare roligt. der er 2 sekunder tilbage. Okay. Jeg spiser mit nu. Okay. Der er ikke andre, tror jeg. Hvis der er nogen... Okay, der kommer nogen her, Kom her. Flæk ham. Jeg kan ikke gå om til. Ham her er næsten død. Okay, kan I ikke åbne til at se? Okay, jeg åbner til at se. Okay, jeg har en stack pil. Okay, Tap. Okay, jeg har 2 stack til at Riat tage halvdelen, og så... Okay, fuck det er fuck it. Okay, hvor er du, Falk? Hvor er du henne? Jeg flækker lige her. er det helt sikkert? Man fighter. Jeg har pil... Hvor mange pil har du, Riat? Jeg brugte det. Flæk ham der. Jeg har smadret ham så mange gange. Han har brugt jungle, du ser det. Nice. Han har... Fuck, jeg tror ikke golden apple skal jeg. Han har fået. Jeg har fået. Jeg har fået. Holy shit, jeg lægger helt vildt. Fuck. Han er apples, jeg tager dem. Okay, sammen. Han har 7 apples, jeg har 2 golden apples mere. Jeg har Okay, plus, så- jeg har 14 guld, Må jeg få dem? Jeg er her. Jeg kan sådan der. Og der er kørt til de her. Prøv at gå ind til midten. Vi skal gå ind til midten. Jeg tror ikke, jeg tog apples. Jeg tror, der er flere apples, end jeg glemte det lige før. Vi skyder efter os senere. Ja, jeg har fuld liv. Hvad har I? Jeg har fået liv. Og plus 1. Jeg har 6 golden apples på mig. Okay, jeg har alle golden. Jeg har to. Bare kast. Der er også et til dig. Et til mig. Hvor mange har I nu? Jeg har 3. Jeg har 2. Til. Ret. Okay. Og jeg kommer til at kaste dem alle sammen. Og jeg har et hoved også. Okay, skal vi bare spise hovedet? Nej, jo. Nej, ikke nu. Jeg har næsten fuld liv, så. Okay, jeg Hvad har mangler I? også 3 hjerter. Jeg mangler Okay, også så- 3 hjerter. Okay, lad være med at spise det, før vi... Okay, hvis Riet er klar til at spise det. Falke, kom. Vi har det her. Der er 2 deroppe. Nej, jeg lader Tim komme. Kom lige lidt nu. Skal vi ikke lukke den? Falke, kom her. Kom det ind. Jamen, Ej, vi er ikke sammen i hvert fald. Okay, jeg er inde i midten. Okay, kom. Vi er så på midten. Falke, har du brug for pil? Har du brug for pil, Falke? Nej, jeg har 53. Okay. Jeg har 60. Den Har du- hvor mange havde du? diamond. Den er fuld diamond. Det er ham, der var Taki. Han kommer lige mod os, mand. Holy shit, han skader. Ja, han skal. Jeg gablede. Ikke dø. Pick up. Yes. Okay, tag en... Okay, jeg har sharpnet storsvær. Kan vi vente? Han er sød. Okay, shit, hans bue. Jeg havde hovedet. Okay. Hvordan kan han det? Havde han ikke en bedre bue? Nej. Jeg ramte ham en gang. Jeg ramte ham Han igen. kom også. Det er hans liv. Wataki. 35. Ja, vi kan ikke manhandfight ham endnu. Vi skal Jeg har et hoved, skal jeg bruge det? Nej, ikke nu. Jeg synes, Ikke nu. ikke nu. Hvad siger jeg? Jo, jeg bare æde golden apples så. Jeg har Jeg æder også, okay.
Shit, jeg var bange. Så vi kan godt vinde det her. Ja. Vi må bare ikke have lov til at få en skier. Watakis skier. Det skal vi have. Ja. Jeg har fuld liv. Ja, eller er mange 2 hjerter. Ja, jeg mangler 1,5. Hvor er takke han? Det skal jeg langt takke. Man går den, når man tager tilbage. Jeg har 2. Shit, jeg bliver Det har jeg faktisk. også. Okay, jeg har 1 nu, jeg spiser 1. Ja, gør det. Vi skal tjekke bagfra, fordi vi takker bagfra os, tror jeg. Hvordan? Fuck, okay. Vand igen, sæt vand. Jeg står bag ved os. Er der en bag ved os? Ja, jeg har snipet ham 3 gange nu. Han faldt ned der. Jeg flækker ham bare. Jeg havde gået ham, mand. Jeg fik en med en prison, tror jeg. Jeg kan hjælpe ham. Ja, hvor han er det? Okay, han havde ikke gabel, jeg har 2 gabel. Hvor han er det selv? Jeg skulle hjælpe. Jeg ved ikke, hvad det er. Jeg fik en. Jeg skal ikke prøve hjælpe alligevel. Jeg ved ikke, hvad det er. Okay, Riet, kom her, vi skal samle hovederne til den der bunke derovre, okay? Ja. Jeg kan godt holde ham her. Jeg kan godt holde ham her lidt. Hvor er hovedet? Fik du hovedet? Han havde Puno og Ravi. Han har 113. Jeg kan godt tage ham. Jeg fik hovedet, okay. Fik du? Jeg har 2 her. Wataki, han er bag mig, og jeg er alene. Okay, hvor er du henne? Vi kommer ned. Jeg kommer mod midt. Okay, mod midt. Vi er her. Jeg hedder Golden Apple. Ja. Okay, det gør jeg også, Ravi, jeg er i en gruppe på 3 herovre. Jeg ramte ham. Jeg var ramt på takke. Hvor mange har han nu? Kom så, vi kan godt. Bag ved os. Wataki, han kommer også bagfra os. Skal vi ikke tage ham ud først? Nej, jeg synes, vi skal vente lidt med Wataki. Jeg prøver lige hovedet her. Ja. Vi har 2 nummer. Okay, fint. Jeg har også et hoved, Jeg kan godt bruge en bedre bue. Hvor han er. Hvorhen er jeg helt alene med den? Vi er, Jeg bliver stillet. Jeg kan se dig. Bag dig. Jeg ved det godt, det er det. Han har ikke selv meget liv. Jeg ramte ham. Pas på, op. Midt bagved dig til Wataki. Eller hvad er det der? Det er Wataki. Ja, du fik 2 2 hits. hits, mand. Fik 2. Okay, jeg har sharpness 2 sværd. Jeg ramte ham der. Jeg ramte Wataki, okay, vi har det her. Han har kun 25 liv, og jeg har fuld liv. Jeg er også fuld, jeg er fuld. Nej, jeg er så tæt på at få sortet på, mand. Godt Ja. Ramte ham med buen igen. Nice. Jeg prøver Wataki er nede på 21. Jeg fik 3 hits på ham. Hvad er han på nu? Jeg fik et mere. Han er på 11. Han er 1 hit. 2 hit måske. Jeg ramte den en gang med du. Jeg ramte ham igen. Nede på 8. Ramte ham. Okay, jeg tager skeleton. Jeg skal have skeleton. Det er godt. Ja. Fuck, han døde. Og der er et team over mig, fuck. Okay, men Fuck, han fik liv igen der, tror jeg. Nede på 14. Jeg er ikke. Jeg dør næsten, gutter. okay, Riet, hvor er du henne? Jeg er midt. Jeg løb. Gabbel. Vi har dig. Så. Okay. Det kan vi takke. Nej, jeg er ikke blevet attacket endnu. Ham her er one shot. Okay, jeg fik en. Fik en mere. Ja, tak. Jeg har ikke fuld liv. Ja. Okay, hjælp mig, så kom her, Falke. Eller Riet, jeg gabbel. Jeg gabbel også lige hurtigt. Jeg er ikke lidt pile, så Ej, fuck, jeg kaster min bue. Jeg må få det hoved, jeg har et hoved. Oh, fuck. Jeg har 2 hoveder, okay? Ja, få det ind. Okay. Kom bagfra, han kommer bagfra. Jeg finder noget. Skal jeg spise et mere? Hoved? Ja, Ja, løb. Jeg er et hoved. Han var one shot, mand. Ikke lavet. Ja, han er mega lav. Jeg vil takke midt, jeg dør næsten. Okay. Jeg løber ind og hjælper. Ej, Nak Wataki. jeg er low, jeg har ikke flere pile. Jeg er næsten fuld liv, men ikke flere gabbels. Fuck, okay. Plak Wataki. Jeg kommer nu, men jeg er pretty low. Får jeg ham?
Nej, vi gør ikke. Okay, pas på. Jeg får ham. Ja, et. Hvad er han på? 6, 3 hjerter. 5. Eller jeg er på for liv, Fuck noget. Okay. Hvor er hans hoved? Få hans hoved. Jeg står der med camp. Vi har den. Jeg har ikke hans hoved. Har I hans hoved? Jeg har hans hoved. Okay. Okay, Du har fuld gear, Jeg kan lave golden apple. Har vi crafting table inde i mappet? Bagfra, Riat. Der kommer en zombie. Ej, jeg mister liv, fordi det er borte. Ej, jeg dør resten. Go! 2 ben om mig, de 3 ben om mig. 2 ben om mig. Jeg dør. Nej, flæk ham, der er det sidste. Hvad kan det? Kom her. Vi vinder! Jeg er død! Vand på! Sig det! Har jeg været Jeg på... kan se det endnu. Er du pind? Har du ikke boo? Jo, men... Ja! Sådan! Vand! Ja, vi vandt! En max of special. GG, mand.